Vi befinder os i Gram. Det er herinde. Vi er, hvis vi kunne sætte os ind i en tidsmaskine her på det her sted og flyve 10 millioner år tilbage i tiden, så ville vi være ca. 35 km uden for kysten. Vi ville være i et område, hvor havet har en dybde på omkring 100 meter. Men som I kan se på kortet her, så er det ikke en statisk tilstand. Det er altså en tilstand, der forandrer sig. Og her, 3 millioner år efter, der er det blevet til fast land. Det her, det er en meget lang indgangsbøn til, hvad der sker her for 10 millioner år siden. Det kan jeg godt se. Undervejs, så er der altså rigtig mange ting, der sker. Dinosaurerne, dem der kommer ned med benene for os, kan man sige, de bliver utrolig succesfulde. I løbet af 25 millioner år, så er de klar. Og så er de faktisk på vores jords overflade i 150 millioner år. Masser af de ting, der er sket her, før de første komplicerede liv, det opstår, det har vi simpelthen ikke spor efter. Man skal altså lige være heldig at finde tingene først. Så kan I se deroppe på tavlen deroppe, det er et forsøg på at rekonstruere den her hval, der ligger i montren foran jer. Og en af de ting, som vi har interesseret os rigtig meget for, det er kæbeleddet på den her fyr. Udover at der altså er hvalgruppen, så har vi altså også en ret artsrig hajgruppe. Prøv at lægge mærke til, hvor mange tænder, der sidder i række inde bagved. I kan kigge på den tørrede hajkæbe, der kommer rundt der. I kan også træde lidt nærmere og se på, hvordan de sidder herinde. Jeg vil godt våge at kalde det her for et revolvergebis, fordi at det kører simpelthen frem i en lang række, og produktionen af tænderne, de standser altså aldrig herinde bagved. Måske er det nøglen bagved hajernes store succes, fordi hajerne har stort set ikke forandret sig i de sidste 120 millioner år. Hvis I vil have en spade med ned og grave lidt, så er I velkommen til at tage en med. Ja, den er god. Vi fyrer på et eller andet. Hej, julegang. Christian. Nej, det var ikke noget. Kom, bring. Hvor kommer de til? Det har vi andre opstået. Kom lige herind henover. Vi har ordentligt svin. Vi er nu nede i Gram Lergrav. Det er der, hvor vi høvler af. Det er altså det faststående ler, vi har derovre. Så hvis vi graver ganske lidt i det, så er vi nede i den havbund, sådan som det aflejrer sig for 10 millioner år siden. Det er dangerous. Min gummistøvler 1, så vidt. Gummistøvler på dig. En lille bitte skred. Lille, prøv at se det hus der. Hold da. Ja. Ja, vi bliver nødt til at stoppe. Desværre. Nå, så må vi tilbage igen. Ja.